Enzymaktivitet kan afhænge af pH. Så hvorfor det? Det er jo fordi, nogle af aminosyrene i protein er enten syre eller baser, det vil sige, de kan donere eller acceptere en proton. Og det gør nogle enzymer så brug af i deres, når de katalyserer reaktioner. Så for eksempel for det her enzym, der skal det her oxygen fra et serin, det skal angribe det her carbon. Så den serin skal af med det her, med den her proton for at kunne angribe her. Og så det gør den så ved at give den til en base her, som er en anden aminosyre i proteinet. Og det betyder så, at hvis den her base allerede er protoneret, så kan den ikke acceptere protonen, og derfor så virker enzymet ikke. Så det vil sige, at ved lav pH, hvor det her er protoneret, der vil du have en lavere, eller hvor en større brøkdel af det her er protoneret, der vil du så have en lavere aktivitet. Og det kan vi så skrive på den her måde, ikke? Så vi har sådan den normale Michaelis-Menten her, hvor du har et deprotoneret enzym, som virker fint, og det er så i ligevægt med en protoneret form for enzymet, hvor der allerede sidder en proton her, sådan at den her ikke kan overføres. Og der er så en ligevægtskonstant her, Ka. Men hvis vi kigger på det her kinetik, så har vi faktisk set det før. Så det er et slide fra en af videoerne om hæmmere. Og vi kan se, for kompetitive hæmmere, så har vi nøjagtigt den samme kinetik. Og det vil så sige, at vi kan udlede nøjagtigt det samme udtryk for reaktionshastigheden. Hvor I her, det vil så være vores proton. Så vi har protonkoncentrationen, og hæmmerkonstanten, det vil så være Ka, så vores syrekonstant. Okay, og det betyder så, at den K, vi måler, den vil så afhænge af protonkoncentrationen. Og protonkoncentrationen, den skriver vi jo tit som pH i stedet for. Så det vil sige, at pH er minus log af protonkoncentrationen. Og det vil så sige, at protonkoncentrationen det er 10 opløftet i minus pH. Så det kan vi så sætte ind her. Vi kan gøre det tilsvarende for at omdanne Ka til pKa. Og det betyder så, at vi får det her udtryk for Km, som har en pH-afhængighed. Og det kan vi jo så sætte ind her i vores udtryk for Kcat og Kapp. Bemærk, at i det her, for den her kinetik, så er Kcat, den afhænger ikke af pH, den er pH uafhængig. Vi får så det her udtryk, og det kan man så også omskrive til det her udtryk, så det svarer simpelthen til, du får en kurve her, som fortæller, hvor meget af enzymet er protoneret, eller deprotoneret, og derfor inaktiv. Så vi ser plottet her. Vi har høj effektivitet ved høj pH, hvor enzymet er deprotoneret og derfor virker. Ikke? Men så bliver brøkdelen af protoneret enzym højere og højere, og derfor falder den katalytiske aktivitet. Og vi får så et midtpunkt her, hvor HE, altså protoneret enzym, er lige med enzym, og det sker så ved det pH, som svarer til pKa-værdien af den her syregruppe. Så det her antager to ting. Så for det første antager det, at den her enzym-substrat-komplekse ikke kan protoneres, og også at enzymet er stabilt ved høj, eller ja, både ved høj og meget lav pH, fordi det i det her tilfælde ved høj pH. Så hvis enzymet ligesom denaturerer og falder fra hinanden ved høj pH, så er det selvfølgelig heller ikke aktivt. Men det er ikke fordi, at den her gruppe i enzymet ændrer protonationstilstand. Det er sådan set, fordi hele enzymet falder fra hinanden. Så, men hvis enzymet er stabilt ved høj pH, så vil vi se sådan en aktivitetskurve som en funktion af pH.
Så lad os sige, at enzymsubstratkomplekset også kan protoneres. Det betyder så, at vores CoCat over KM udtryk er nøjagtigt det samme, og det afhænger af pKa-værdien for det frie enzym. Men nu er der også en pH-afhængighed for CoCat, som ser sådan her ud. Den ligner meget det her, men den er skiftet lidt, fordi i hvert fald i det her plot, så er pKa-værdien for enzym-substrat-komplekset lavere end for det frie enzym. Så man kan ikke bare gå ud fra, at selvom det er den samme aminosyre, der sidder i det aktive site, kan man ikke bare gå ud fra, at pKa-værdien er den samme, fordi den kan blive ændret af, at substratet sidder lige ved siden af. Man kan også have mere komplekse reaktionsmekanismer, hvor du har to forskellige syre-base-grupper. Så for eksempel i det her protein, ikke, der har du igen en aminosyre, som skal acceptere en proton, det vil sige, at den skal være deprotoneret for, at enzymet virker. Men så har du også en anden aminosyre her, som skal være protoneret. Den skal donere en proton igen for, at enzymet virker. Og så har du et lidt mere komplekst kinetik. Ikke? Så i det her tilfælde har du en enzym, som kan have to protoner. Den her og her, ikke? Men den her skal have en proton, og den her skal ikke have en proton. Så det vil sige, at det er kun den her form, som er aktiv. Og så er den så i ligevægt med forskellige protonationsmønstre. Og hvis du går igennem kinetikudledningen for den, så får du så sådan et udtryk for CoCat. Den er så pH-afhængig, men nu afhænger den af pKa-værdierne for enzym-substrat-komplekset. Så den afhænger af pKa-værdien for den her gruppe, hvor du tager protonen af, og den her gruppe, hvor du sætter protonen på. Og det er pKa-værdierne, når substratet sidder i den aktive lomme. Og så får du så sådan en klokkeformet profil, hvor du har en maksimal aktivitet her. Og det er så, hvor koncentrationen af det her kompleks er størst. Tilsvarende for CoCat og KM, den afhænger nu af pKa-værdierne for det frie enzym. Du har samme klokkeformet profil med en maksimal aktivitet, hvor koncentrationen af det her, den her protonationstilstand er størst. Og her kan man så se i øvre højre hjørne, det er mål for et andet enzym, men her kan du se de faktiske målinger af CoCat over KM som en funktion af pH, og du ser den her klokkeformede aktivitetsprofil. Her kommer så et spørgsmål til dig. Så vi har målt følgende CoCat over KM som en funktion af pH, og vi får den her kurve. Og vi har også målt, at CoCat ikke afhænger af pH. Så hvis det er sandt, hvilket af de her fire udsagn er så sandt? Så pause videoen, tænk lidt over det, og tryk play, når du er klar. Klar? Så svaret er C. Så enzymet skal være protoneret for at være aktiv. Og det kan vi så se ud fra kurven her. Vi har maksimalt aktivitet ved meget lav pH, og ved lav pH vil enzymet være protoneret. CoCat afhænger ikke af pH, og det vil så sige, at den her gren, ligesom med kinetikken, ikke er der. Hvis den var der, så vil CoCat afhænge af pH, som vi så på forrige slides.